Jeg er Thomas, og jeg er med i bestyrelsen i Borgerforeningen og Erhvervsforeningen på Rødby og Rødby Havn. Og jeg har fået fornøjelsen af at sige pænt velkommen til alle sammen. Og hold da fest, hvor er vi glade for at se så mange mennesker i dag. Vi var en lille smule spændte på, hvordan det ville gå, og om folk ville støtte om det. Og det vil jeg bare sige tusind tak for, at I alle sammen er dukket op. 3, 2, 1, nu! Ja! Yeah.